Hej, mit navn er Mette Thunø, og jeg vil gerne ønske dig tillykke med dit uddannelsesvalg og byde både dig, der begynder i Aarhus og i Emdrup, velkommen til. Og som ny studerende på Aarhus Universitet, så går du en meget lærerig tid i møde, og det vil give dig rigtig mange spændende muligheder, så hjertelig velkommen. Hej, jeg hedder Marianne Huang. Jeg har ansvaret for uddannelserne på Arts, og jeg vil også byde dig rigtig hjertelig velkommen til dit studium. Du kommer til at møde undervisere, som virkelig brænder for deres fag og for at skabe et levende studiemiljø, som du skal tage til dig. Det kan du gøre ved at deltage sammen med din studiegruppe, du kan deltage i foreningerne, du kan deltage i barudvalg, du kan deltage i studenterpolitik, ikke mindst, og det er bare nogle af mulighederne. Som studerende på Arts, så kan du rejse ud i verden og tage en del af din uddannelse ved et andet universitet. Og det kan give dig nye vinkler på dit studie og nogle oplevelser for livet og erfaringer til dit CV. Og det er noget, jeg varmt kan anbefale dig, og vi skal nok hjælpe. Uddannelserne på Arts, de kvalificerer jo til en bred vifte af jobs. Men hvis du nu undervejs i din uddannelse, du får lyst til at starte din egen virksomhed, så kan vi også hjælpe dig. Og så på vores Center for Entreprenørskab og Innovation, så kan du få hjælp til at udvikle din idé og finde ud af, om iværksætteri er noget for dig. Selvom du nu er studerende ved Arts, så skal du huske på, at du er studerende ved hele Aarhus Universitet, og at det betyder, at du kan kombinere din uddannelse på rigtig mange måder. Du kan få tilvalg, og du kan få kandidatfag på andre hovedområder, som du kan tilføje din bacheloruddannelse. Det har vi en studievejledning, som kan hjælpe dig med, sådan så du får en uddannelsesprofil og en jobprofil, som du virkelig ønsker dig. Og midt i alle de valg og alle de muligheder, er der én ting, du virkelig skal huske på, og det er at nyde din studietid. Rigtig hjertelig velkommen.